Men så siger du jo også, at uforstående selv opfattes på dansk side, altså Grønland, i modsætning til, hvad danskerne mener teknisk set stadig er en koloni. Du siger så, at det bremser Grønlands udvikling mod selvstændighed. Hvordan det? Ja, det er jo lidt interessant. Men hvis nu man... Hvis nu man